Og velkommen til Kan det Risikoes! Fabelagtigt program, klar til jer. Ja, det er så spændende det her. Det bliver spændende, det bliver godt og fabelagtigt. Alle de der synonymer, antonymer og abstrakte kunstværker. Vi har det hele til jer. Helt sikkert. Det går ud på, at vi skal fyre en masse mad i, som man normalt laver. Ja. I alle andre ting end en riskoger. Ja, ja. Så spørgsmålet er, kan det Risikoes! Ja, det kan det typisk ikke, kan vi sige. Nej, så ja. Jeg vælger bacon. Bacon, jamen jeg tager også bacon. Kone og nuggets. Kone og nuggets. Skal vi se, om det kan Risikoes! Ja tak, ja tak, ja tak. I stedet for at putte ris i, så putte vi bare nuggets i. Bum. Vi vender tilbage. Jax. Hvad? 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 Har du været nede at træne? Om jeg har været nede at træne? Ja. Jeg lugter sgu lidt sær, gør jeg ikke? Det gør du! Det er måske balkonen, der smitter lidt af. Tag et bad. Jeg tager et bad. Vi vender tilbage. Vi ses efter pausen. Hej hej. Velkommen tilbage til Kan det Risikoes. Jeg må indrømme her i studiet, det var meget dejligt. Jeg fik lige tog et bad. Jeg har lige taget et bad, og nu stikker jeg ikke lige så meget, så det er altid godt at lige tage et bad, mens man er i gang med at lave tv-program. Ja. Jeg har bacon her, det ser faktisk fint ud. Ja, det ser faktisk godt. Det ser lidt rødt ud, men det gør det nogen steder. Det er England, det gør rigtig meget det her. Vi tager en smagsprøve på bacon. Find ud af, om det kan Risikoes. Ja, jeg må sige nej. Jeg synes, det smager ligesom bacon på pizza. Og det er en fejl. Det er kedeligt. Og det er ikke god bacon. Det er rå bacon, så det kunne ikke... Det kunne ikke... Risikoes! Nej. Men, jeg har et håb. Nuggets? Der er jo lige en... Ej. Den er fedt, du. Ej. Jeg kan simpelthen ikke den der frityre der. Kunne det have risikoes? Nej! Det kunne ikke! Hus? Ja. Nej, hvad nu? Det er ikke mig, der lugter. Alligevel. Det er dig, der lugter. Nej, det er indenfor. Ej, puha. Vi skal riskoge nyt. Hvad har du, Husum? Jeg vil rigtig gerne riskoge nogle mini spring rolls. Nej, hvad tager du? Jeg tager... Hvorfor har du puttet vand i til det der? Lad os ikke vand i til det der. Er du sikker på det? Ja. Ja, fos. Ej, hvor er det ulækkert. Hvorfor... Den sveder... Ej, det flækker jo. Jeg tror faktisk, det kommer til at smage godt. Det tror jeg også. Jeg tror det. Det kommer til at smage lækkert. Jeg tror det. Men prøv, kan vi ikke lige droppe de her åndssvage attityder? Jeg synes, det er... Joken er lidt død, ikke? Er han ikke det? Jo, det synes jeg. Sådan. Nå, vi er os selv nu. Fedt. Så, tag et bad. Du stinker et ord. Vi ses i efter pausen, du. Vi ses. High five. Så er vi tilbage. Det dufter godt, ikke? Ja, den er helt magnifik. Åh, det ser godt ud. Det ser voldgodt ud. Det ser helt vildt godt ud. Det dufter også godt nu. Jeg skal have en bolle med. Så. Røg bollen lige ud igen, man. Ja, men rød, jeg tænker, at jeg putte varme boller i munden. De bollerne er lidt bløde. Eller? Ja. Risene er lige fine, og sovsen er også helt magnifik. Jeg kan godt tage en bid mere. Det kan jeg godt. Maja. Det kan Risikoes. Selvfølgelig kan det. Ah! Jeg mener det. Det er lige før, ikke smides ud, at vi spiser aftensmad sådan her. Spis deres aftensmad. Jeg mener det. Det kunne vi godt. Det kunne vi sagtens. Nå, er du klar? Skal vi lige tage sådan en her hurtigt? Så, værsgo. Vi kan lige tage den ene der. Tag lige den anden her. Ej, hvor er det nasty, mand. Igen. Det er også fordi... Altså... Det er bare konsistensen af frityre, som sådan bliver blødt. Den er lidt nederen, men det er ikke fordi, det smager dårligt overhovedet. Min knæs er blødt. Jeg tror, det er grøntsager. Jeg tror ikke, det er dejen. Dejen er blød. Det smager faktisk fint nok. Hvis I skal imponere damer med det, ja, det så no go. Bolle i kajen. Bolle i kajen. Bum. Lad os høre den der. Nej, så. Lad os lige clean up. Clean up, ja. We being right back on track. Det må jeg om. Det er den største succes i Kan det Risikoes tid. Men så er spørgsmålet. Det har du også en succes, fordi vi er ikke færdige nu. Nej, det er du. Hvad har du? Jeg har simpelthen taget en skinketoast med i dag med mozzarella. Men det vi skal lave også, det er fordi vi tænkte, kan man risikoe ris? Selvfølgelig kan man det. I cola! Ja, så det bliver cola-ris! Ja. Så bliver vores ris jo ikke gode jo. Nu bliver det alt for vandet. Det bruger sig bare. Det bruger sig bare, når det rammer. Tænd og køk. Sådan der, de er også ved at køkke. Det er måske. Men nu handler det bare om at vente. Det lugter godt. Det lugter ris. Ja, den her toaster, den er godt nok klam. Wow! Ej, hvor er det klamt. Det er ulækkert. Det lyder som om vodt brød, ikke? Det er altså ikke smart. Ej, skal ikke prøve at smage på den toaster, jeg mener. Skal jeg smage på den? Du kan se, den ikke kan risikoes. Men det kan godt være, smager godt. Nej, 100 det ikke godt. Du skal være en mand. Ej, man, det er ulækkert. Du sagde selv, at du skal med på det. Ja, jeg har faktisk helt fint. Men skal vi ikke lade være? Vil du være? Vi lader være. Vi lader være. I vil lade være. Det kan ikke. Det kan ikke. De sidder ikke engang sammen mere, jo. Nej, overhovedet ikke. Der er ikke nogen altså. Konsistensen er fucked up. Toast kan ikke. Der er ikke noget, sammen. Toast kan ikke risikoes. Det kan det. Ris kan muligvis risikoes. Kan ris risikoes? Og de er søde. Det er som slik.
smager bare ligesom slik, jo. Ej, det er lidt for hårdt. Jeg har fået nok endnu. Men det er bare sødt. Det er sødt, men det smager godt. Hvis man godt kan lide søde ris. Mulighed. Så vil jeg nok tage noget andet end cola. Men det er bare mig. Det kan jeg ikke ridskose, det er ikke sige. Hvad er det med cola? Jeg tror godt ris. Ris kan nok godt ridskose. Ja, det tror jeg godt. Men ikke med cola. Lad være med at gøre det med cola. Det er en dum idé. Nå, skal vi skifte ud? Ja! Godt, det sidste vi har, ikke også? Ja. Det skal også vi skal... Prøv at spille for meget min kakao, okay? Din kakao. Min kakao. Jeg har købt den selv, mand. Har du det? Ja. Gavmild. Varm kakao. Ja, ja. Ja, ja. I en riskover. I en riskover. Og det tror jeg faktisk godt, det kan smage. Skal vi ikke få det først? Nej. Lidt mere. Sådan der. Så hvis der man ikke lige rigtig gider at gøre helt gryderen, så er sådan her lidt nemmere, jo. Altså, jeg kunne allerede drikke det her. Det er jo ikke noget nemmere. Så bare vente på, at det koger lidt op, og så har vi forhåbentlig rigtig lækker kæve klar. Altså, jeg må indrømme, at jeg glæder mig lidt til den her Jax. Jeg tror, det bliver dårligt. Jeg tror, det er ved at få lidt for meget. Og så er min tanke lidt. Hvorfor skulle man ikke kunne gøre det her? Selvfølgelig kan du gøre det her. Selvfølgelig kan man det. Så hvis man gerne vil have varm kakao, man bare tænker, jeg har ikke man skal bare stoppe den lidt først, for det er som om, den begynder at koge lidt ned. Skal jeg prøve? Lige... Det er ret varmt. Vold! Frøder. Bolle frøder. Det er fandme godt. Det kan sgu godt riskose, skal det ikke? Det er helt vildt godt, det kan riskose. Helt sikkert, det der, det kan riskose, mand. Skål, mand. Det er faktisk godt. Tak fordi jeg var med. Jamen, det var dig så lidt, mand. Ja, hej. Kom godt hjem. Ja, jo, tak. Hej. Tag bare riskose med. Ja. Ja. Hej. Gerne sige tusind tak, fordi I alle sammen så med den her video, guys. Hvis I godt kunne lide den, så må jeg mærke, om du skal smide et like. Og så vil jeg gerne sige tak til Tusen, fordi jeg gad at være med. Husk at tjekke hans video også, der er linket i beskrivelsen. Og Guldtuben er også snart ved at være der, ikke også? Så hvis man lige kunne nominere, måske mig, årets vlogger, I don't know, fordi min USA-vlogs, de er jo rimelig griner. Og så husk årets tuber, måske, jeg ved det ikke, måske. Der er i hvert fald ingen noget der til det hele. Husk at tjekke det hele ud, og så ses vi bare i min næste video, man. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej.